det er helt fantastisk, når vi kigger frem mod et VM, at, at der er så mange gode hold, som er så jævnbyrdige. Det synes jeg betyder rigtig, rigtig meget for kvindehåndbold. At vi så får lov til at præsentere både af de bedste her, det synes jeg er helt unikt. Og jeg håber virkelig, at ja, både medier og tilskuere og ikke mindst dem, der sidder og kigger på det virkelig i verden, værdsætter det, du vil sige. Men nu skal vi begynde at kigge på, er der nye folk, der skal ind i forhold til den rolle der. Og der har jeg egentlig tiltænkt mig lidt en Camilla Christensen, den rolle, at hun kommer til at bære rigtig meget af vores forsvar, sammen med selvfølgelig Rikke Skov og andre. Vi har Susan og Bette Gravholt med som stregspillere, og vi skal også kigge på dem i den centrale del af vores forsvar, og have prøvet af forskellige konstellationer i forhold til vores centrale forsvar. Så tror vi på, at vi skal vinde mange landskampe med 1-2 aftaler, og det er også noget, det vi tager hold på og begynder at kigge på. Hvad er det for nogle ting, vi skal arbejde med? Hvad er det for nogle kompetencer, den enkelte spiller har? Hvordan kan vi putte det sammen med de folk, der nu står ved siden af? Og det skal vi også bruge i kampen her til. Og så den overordnede målsætning er selvfølgelig, at vi spiller med igen. At vi kvalificerer os til at spille de semifinale og forhåbentlig en finale, den her eller søndag. Jeg må bare sige, når man kigger på de hold, at vi skal møde, så kommer vi ud i nogle svære kampe. Vi lægger ud mod Rusland, som vi jo synes jeg egentlig sådan per tradition er rimelig godt fat i her til GF World Cup. Kampen mod Spanien synes jeg er meget interessant, og vi har jo egentlig selv været med til at planlægge, hvad vi gerne vil møde. Og vi valgte Spanien, fordi at de spiller så atypisk i forhold til det, vi er vant til at spille imod. Det der meget offensive forsvar, tror vi på, kommer til at ligne lidt det, som vi kommer til at møde ved nogle af holdene til VM. Og så har vi Sverige, som vi har gjort super godt til EM, og dem er vi også pulje med til VM, og jeg synes, det er rart sådan lige at få målt sig med svenskerne, og så lige følge lidt på tænderne, hvad de kan, og så videre. Så jeg synes, det er, når vi har nået igennem de tre kampe her, så er vi rigtig, rigtig godt forberedt i forhold til også det videre forløb frem mod december. Og som Tauer han nævnte, så har vi jo lidt småskade, og Mia Augustusen gik i stykker i går med sin ryg, og er ikke med i den uge her. Anne-Grethe Nørgaard fik en forstrækning i lort i går, og er heller ikke med i kamp i morgen. Og det betyder, at Fie Voller, som sidder derovre, som er med på vores U19-landshold, får debut mod russerne i morgen. Så det glæder vi os også til at se.